Hej. Så er vi i gang med video nummer 5. Denne gang omkring playlister og deling af videoer i YouTube. Vi står på vores YouTube-kanal, og jeg vil nu gennemgå det, der hedder samling her under playlister, deling af videoer og abonner. Herude til venstre har I noget, der hedder en samling. Jeres vil måske være tom, men hvis jeg klikker på min samling her, så vil I kunne se en liste over de oprettede playlister, jeg har lavet. Det er playlister, hvor i jeg har puttet de videoer i, jeg synes, der hører til. Man kan lave mange forskellige playlister. Jeg vil nu vise jer, hvordan I laver en ny playliste. Der står her, ny playliste. Jeg klikker. Jeg kunne godt tænke mig at lave en playliste over, lad os sige, 90'er musik. Jeg klikker opret. Jeg har nu lavet en playliste over 90'er musik. Der er ikke noget indhold endnu, så jeg skal altså tilføje nogle videoer. Hvis jeg klikker på tilføje video, jamen så kan jeg altså søge på YouTube efter 90'er video, jeg ønsker at tilføje til min playliste. Det kan også være, at jeg har en webadresse til den, eller jeg har lyst til at tilføje nogle af mine egen producerede videoer. Der er ikke lige nogen af mine videoer, der handler om 90'er musik, så derfor går jeg tilbage til videosøgning og skriver 90'er. Hits. Jeg søger her, og prøver lige at se, om jeg kunne finde noget her. Det er jo en klassiker, så den her, den vælger vi, den vil gerne have på min playliste. Dem, der har en blå kant om, er altså valgt. Hvis jeg klikker på den igen, bliver den fravalgt. Jeg ønsker at tilføje den her video, og klikker på tilføj videoer. Nu bliver den her video tilføjet min playliste. Jeg ejer ikke videoen. Jeg laver bare en liste over videoer med godt 90'er musik. Jeg kunne måske tænke mig at tilføje nogle flere. Jeg gør det samme igen. Og tager den her dengang. Nu har jeg altså to videoer på min playliste. Herover kan jeg se længden af den. Jeg kan også flytte rundt på rækkefølgen, som jeg nu har lyst til. Nu kunne jeg frygtelig godt tænke mig at tilføje en video, jeg selv har uploadet til den her 90'er playliste. Jeg går op i videoadministrator. Her har jeg nemlig overblik og kan administrere alle mine videoer. Lad os så sige, at den her It's Learning video, som jeg uploadede, den vil jeg gerne have ind under playlisten 90'er hits. Jeg sætter flueben ud for videoen. Føj til. Kan jeg så nu vælge, hvilke playlister jeg ønsker den tilføjet til. Nu er den altså tilføjet til playlisten 90'er musik. Hvordan kan vi tjekke det? Jamen herude til venstre har man så mulighed for at klikke på playlister. Og her kan man så se, at der nu er tre videoer under 90'er musik. Når jeg klikker på den, ja, så starter videoen. Og herover kan man så se, at den om It's Learning også er der. Yes. Jeg kan så herover fjerne videoen igen fra playlisten, hvis jeg ikke synes, den hører til under 90'er hits. Og det synes jeg jo faktisk ikke, den gør. Så jeg fjerner den lige igen. Jeg navigerer lige tilbage til min kanal, så jeg klikker herude i venstre side på stregerne og vælger min kanal. Jeg ønsker at dele videoen her om It's Learning. Jeg pauser den lige. Hernede har du mulighed for en række forskellige delinger. Du kan føje den. Videoen er også her til en playliste, men du kan også her trykke del, og så åbner der sig et nyt vindue, hvor du kan simpelthen dele din YouTube-video på rigtig mange platforme. Du kan også blot vælge at kopiere linket og indsætte det, hvor du har brug for det. Det kunne også være, at det, man skal vide, det var helt hen i videoen her ved 9 sekunder og 23. Jamen, så kan jeg simpelthen sætte flueben her i. Når jeg så kopierer linket igen, så vil man, når man klikker på linket i mailen, for eksempel,
kom ind på videoen ved 9 minutter og 23 sekunder. Det er smart. Der er flere muligheder for at indlejre videoer. Det er lidt mere avanceret, men på hjemmesider og andre steder, så det afspilles direkte på siden. Og igen her i e-mails. Nu vil jeg fortælle dig lidt om abonnementer. Det der med, at man kan have abonnement på nogle forskellige kanaler. Man kan også have abonnement på din kanal. Jeg har abonnementer på forskellige kanaler her. For eksempel en, der hedder YouTube Audio Library. Herinde findes der forskellige gratis freeware-musik, du kan bruge til at sætte på som underlægningsmusik til dine videoer, sådan at der ikke bliver problemer med copyright. Men andre kan altså også abonnere på din kanal, og det de så gør, det er, når de så på din kanal og ser på den, jamen så kan de altså klikke her på abonnere. Tydeligvis behøver man jo ikke at abonnere på sig selv, men det er der så andre, der kan gøre, sådan at når der sker noget nyt på din kanal, ja, så får man besked.